Hej sammen, Kovatis her, og jeg skal spille noget mere survival games alene denne gang. Så lad os se, hvad det resulterer i. Jeg gør mig ikke så meget af det her survival games normalt, men jeg vil gerne prøve at få det lidt mere ind over min kanal, for ligesom at få lidt mere variation i mine videoer. Fordi lige pt, der spiller jeg jo primært på Matrix. Så for ligesom at skabe lidt mere afveksling, så vil jeg prøve med noget mere survival games. Yes. Så hvis det er noget, I kan lide, så må I meget gerne lige skrive, om det er noget, I gerne vil se lidt mere af. Og eventuelt et eller andet, som I tænker, jeg gør forkert, eller noget, jeg skal lave anderledes. Og det der kunne jeg måske godt gøre anderledes. Så prøver vi lykken igen. Forhåbentlig sker der ikke en eller anden lille fejl, som der skete lige før. Og så kan vi se, hvad der sker. Det er i hvert fald et andet map, og jeg mener også, at Saki havde nogle problemer med et map. Jeg ved ikke, om det var det map, men det kunne det meget vel være. Så lad os da håbe, at vi ikke stod på nogle problemer i det her map. Det her, det ser også meget fedt ud, synes jeg, den måde tingene ser ud. Men som sagt, hvis der er, at I tænker, at jeg skal gøre noget anderledes, fordi at jeg er en noob eller et eller andet fis, så må I endelig sige til. Jeg er åben over for konstruktiv kritik og lignende også. Hvis det ikke nødvendigvis er konstruktiv kritik, hvis I nu synes, at jeg lugter eller et eller andet, så må I godt lige sige, hey Kovatis, du lugter, vil du lade være med det? Så kan jeg så sige, I kan ikke lugte mig, men altså hvis I har et eller andet, I tænker, at jeg måske skulle gøre noget, så sig til. En chest, en kiste. Pants. Noget af det eneste, jeg har. Super. Nå, vi skal finde et våben. Please, fordi hvad er der var et våben? Det er ikke det bedste våben, men det kan bruges. Please. Nej, det må jeg gøre anderledes. Så er vi klar med endnu et spil herinde. Jeg vil allerede nu sige, hvis det er jer her, fordi I vil se episke kills og alt muligt fis, så er I nok ikke kommet til det rette sted. Jeg er sådan en, der døber lidt. Jeg skulle måske lige have taget brødet med os. Og prøver at lære det her. Som sagt, det er ikke lige min stærke side, men jeg håber da alligevel, at I tænker, at med lidt træning, så kan jeg udløse mit skjulte talent, mit meget skjulte talent inden for det her survival games vis. Men så I må lige komme med nogle gode fif til, hvordan man bliver god til det her. Fordi som det er nu, så er jeg ikke god. Jeg synes allerede, det her map, det ser anderledes ud end før. Jeg tror, vi er gået i en lidt anden retning end før. Hvilket jo nok er et meget godt tegn, fordi det gik jo ikke super godt lige før. Hvordan antænder man TNT? Kan man bare placere det egentlig, og så bare slå til det, eller skal man bruge et flint and steel i det her fis? Det er jo ikke godt at vide. Det må jeg også godt lige sige, hvis der er. Ellers så finder jeg nok ud af det på et eller andet tidspunkt. En kiste. Lad os da håbe, vi finder noget bedre. For at være helt ærlig, så føler jeg ikke rigtig noget overbevisende ved det her. Det eneste, vi gør lige nu, det er, at vi ripper de her hus, og så får vi sådan nogle mildest talt elendige ting. Okay, lad os drage i krig. Woohoo! Det var så også lidt mærkeligt, men lad os da gøre det. Der er en gut herovre. Vi dræber ham. Det er et godt tegn, det der. Hov, hvorfor har jeg placeret brød i min slot, når mig dør ikke så godt? Jeg fik ham eller hende. Woohoo! Drenge og piger, hør hvad jeg siger. Jeg er en vinder. Eller noget. Vi skal lige hurtigt finde et sted, så vi kan lave et diamond svær. Der må være et crafting table i et af de huse her, vi lige har været inde i. Og så må vi forhåbentlig kunne løse vores lille... Eller vores svære problem. Vores svære problem. Nej, Kova. Gyldne bukser! Gyldne bukser! Det var meget mærkeligt. Vi skal lave et diamond svær. Diamantus Vertus, som man kalder det. Der var en, der placerede noget TNT.
Okay, det er ikke super positivt, at jeg smider mit sværd. Så lad os se, hvad det resultat er. Okay, ja, jeg døde. Jeg vil sige tak, fordi jeg sidder med. Desværre klarer jeg mig ikke super godt, men jeg håber alligevel, I vil smide et like, hvis I kunne lide videoen. Hvis I ikke har kunne lide videoen, så er I velkomne til at lade være med at smide et like. Men så er der ikke andet at sige, end at vi ses næste gang til noget mere Minecraft. Hej hej.